Vi har i dansk fået til opgave at redegøre for, hvad oplysningskampagner det er, igennem nogle links, som vi har fået udleveret, og derefter skal vi så fortælle, hvilke oplysningskampagner Sundhedsstyrelsen har, og hvilke oplysningskampagner de har. Oplysningskampagner, det er nogle kampagner, som prøver på at oplyse folk om et bestemt budskab, og det er oftest en offentlig organisation eller institution, der gerne vil påvirke borgerne til en bestemt adfærdsændring. Og meningen med de her oplysningskampagner, det er at få forbrugerne til at gøre noget, som de umiddelbart ikke ville have gjort, hvis kampagnerne ikke var der. Og de bygger primært på naivitet, og man kan godt sige, at kampagnerne de oplyser, imens hvor kunderne så derefter reagerer. Ligesom den her pavlovske hund, der bliver i starten trænet til, at hver gang der er mad, så ringer der en klokke, og derefter så når klokken ringer, og der ikke er noget mad, så kommer hunden stadigvæk sådan til at savle. Afsenderen, det er enten en organisation eller institution, der sender en eller flere kampagner ud, og de er kaldt formyndere, og så er der modtager, det er selve forbrugeren, som bliver kaldt de mønlinge. Og de her forbrugere kan godt føle, at de bliver snakket ned til, da det er afsenderen, der prøver at belære dem om nogle bestemte ting. Og så er der adresseratet, og det kan godt omtales som den her målgruppe, som afsenderen ligesom prøver på at komme ud til, og at det er ligesom dem, der ikke ved, hvad der er godt for dem selv endnu, som de her organisationer så prøver på at påvirke. Så har Preben Sepstrup lavet en problemsegmentering, og på den ene side ser vi informationsmodtageligheden, og på den anden side har vi problemerkendelse, og så har vi 4 forskellige faser. Og i den første fase, der er det ret nemt at komme ud til forbrugeren, da de er modtagelige over for informationen og erkender, at de har et problem. Og i den anden fase, der er de modtagelige over for informationen, men erkender samtidig med det, at de ikke har et problem. Og i den tredje fase er forbrugeren ikke modtagelig over for informationen, men erkender stadigvæk, at de har et problem. Og det kan være rigtig svært at komme ud til nogen, som ikke vil modtage den her information, kampagnen gerne vil ud med. Og i den sidste, der erkender forbrugerne ikke, at de har et problem, samtidig med, at de ikke er modtagelige over for den her information. Og der er det umuligt at komme ud til forbrugerne. Og flere organisationer og institutioner, de er blevet mere interesseret i at måle effekten på deres kampagner, altså at lave en såkaldt effektmåling, efter de har sendt de her kampagner ud. Og hvis man skal lave en kampagne, så er der en kommunikationsplatform, som man gerne skal igennem, for at man kan lave den. Og der er en hel masse, der er 9 punkter, man skal igennem, og det er til at starte med en kort markedsbeskrivelse af, hvordan markedet ligger, og hvordan er de andre produkter eller andre kampagner i forhold til vores kampagne, og derefter en målsætning om budget for kampagnen, hvor meget organisationen eller institutionen er villig til at give for den her kampagne. Og derefter skal de lave en præcisering af kampagnens målgruppe, for at finde ud af, hvilke forbrugere det egentlig er, de gerne vil ud til. Og 4'eren, der skal de fastlægge, hvilket budskab de gerne vil ud med den her kampagne. Og derefter skal de så udforme selve det her budskab, de har lagt sig. Og derefter kan man lave en medieplan, og som nummer 7 kan du, eller er det en mulighed, at planlægge de øvrige kampagneaktiviteter. Og i 8'eren, der opstiller man en tidsplan, der er fordelt på det her medie og selve deres budget.
Og til sidst så er det så helt klart en fordel at lave en effektmåling og kontrol af den her kampagne, hvorvidt de har fået noget ud af den eller ej. I forhold til Sundhedsstyrelsens kampagner, der har jeg fundet ud af, at de sætter meget fokus på de mest udbredte risikofaktorer, der er. Altså noget, som der har rigtig stor betydning for befolkningen. For eksempel sådan noget som tobak og alkohol og sundhed. Sådan noget, som folk går meget op i, og som der kan skade folk, hvis det ikke bliver gjort på den rigtige måde. Og de her kampagner, de bidrager ligesom til, at de her holdnings- og adfærdsændringer, de bliver gjort. Og formålet med Sundhedsstyrelsens kampagner, det er at træffe de rigtige beslutninger i forhold til sundhed, og lave nogle rigtige handlingsanvisninger til hjælp, for eksempel hvis du skal i gang med et rygestop. Og Sundhedsstyrelsen, de har 3 bureauer, der står for selve medietrykningen af deres kampagner. Og i 2016, der havde Sundhedsstyrelsen både nogle kampagner, der var inden for fysisk inaktive børn, storrygere og noget med noget sex, hvor at man kun skal gøre det med kondom, og en KOL-kampagne, noget med influenza, og til sidst noget om forebyggelse af stoffer og narkotika mellem unge mennesker.